Det er mig, der har sejlet ondt. Hvad drejer det sig om? Jan Maj. Jeg er den nye vicekriminalkommissær. Jeg hørte, du har tænkt dig at emigrere til Sverige. For min søn og jeg flytter derop. Nu i aften, faktisk. Det her lige kommet ind. Kigger du på det, inden du smutter? Det er en idé at tage Maja med. Men hvad er det så lige, du skal lave, når du kommer til Stockholm? Det bliver lidt af hvert. Jamen, få tjekket fyren på kortet, og så... Ja. Kriminalpolitiet. Du skal tale med Theis Birk Larsen. Prøv at høre, jeg ved ikke, hvad I tror, Theis har gået lavet. Og jeg er også fuldstændig ligeglad. I har en datter? Ja. Jeg synes, du skal ringe til hende. Hvad er der sket? Du kommer bare hjem. Nu. Jeg er lige blevet ringet op af en journalist. Der er nogen, der prøver at finde noget på dig. Jeg tror også, du vil blive en rigtig god overborgmester. Det bliver bare ikke den der. Jeg har fundet bilens ejer. Hvad er det, han er? Er det det?